er med i dag, fordi at jeg skal fortælle jer en lille smule om muligheden for at vende tilbage til Syrien. طبعا أنا موجودة اليوم لأن سأتحدث عن العودة الطوعية لسوريا. Og grund til, at jeg er inviteret med, er fordi vi har oplevet, at der er rigtig mange syrere, der gerne vil have flere oplysninger om, hvad deres muligheder er, hvis man ønsker at vende tilbage. طبعا أنا موجودة اليوم لأني تلقيت العديد من الأسئلة من السوريين، ما هي الفرص المتاحة؟ ما هو نوع الدعم لو أنا فكرت إن أنا أرجع طوعية لسوريا؟ Og jeg sidder sammen med 4 andre af mine kollegaer på vores kontor i København, og vi har siden den 9. december fået rigtig mange henvendelser fra syrere med spørgsmål til det her. طبعا أنا شغالة في المكتب تبعي مع 4 آخرين زمايلي في كوبنهاجن، ومن بعد يوم 8 اللي هو من أول يوم 9 عمالة أسمع أو آخد مكالمات كثيرة في أتلقى العديد من الأسئلة بخصوص هذا الأمر. Og igen vil jeg gerne understrege, at det jeg fortæller om, det er frivillig tilbagevenden til Syrien. وأؤكد مرة أخرى أن هذه العودة طواعية لسوريا. Det her, det er en mulighed for dem, som har opholdstilladelse i Danmark. طبعا أنا بتكلم عن الذين عندهم إقامة هنا في الدنمارك. Man har mulighed for at søge økonomisk hjælp til at vende tilbage til sit hjemland. وهم بيعملوا طلب أو بيشوفوا إذا كنت أنا أريد أرجع طوعية لبلدي الأم، فأنا آخد ما المقابل في الدعم اللي أنا ممكن أتلقيه. Der er også en mulighed for at vende tilbage til et andet land, hvis man har nær familiemæssig tilknytning til det land. ليا كمان الفرصة إن أنا أروح لبلد أخرى غير بلدي الأم، ولكن ممكن يكون أحد من أفراد عائلتي أو أفراد عائلتي موجودين في هذه البلد. Og når vi siger nær familiemæssig tilknytning, så står det indskrevet i loven, at det skal være forældre, et barn eller en ægtefælle, der skal bo i det land. فطبعا الشرط للدولة اللي أنا هروح لها غير بلدي الأم اللي هم أفراد العائلة المقربين، يعني الأب، الأم، حد من أولادي أو مثلا زوجي أو زوجتي. Og den her person skal altså have opholdstilladelse i det her land, og man skal selv kunne få en opholdstilladelse i det land, hvor pågældende bor. وكمان الحد من أفراد عائلتي عنده إقامة في هذه البلد، وكمان أنا لو أنا أقمت في هذه البلد يكون في فرصة إن أنا آخد إقامة هناك. Det jeg fortæller jer i dag, det er generel viden om repatrieringsordningen, så I får lidt flere oplysninger. طبعا أنا هتكلم بشكل عام عن العودة الطوعية للوطن والشروط تبعتها. Og jeg vil bare gerne sige, at det er altid, ligesom med asylsagerne, en individuel sag. Så det, der gælder helt præcis for jer eller for jeres familie, det kan man efterfølgende tale med Dansk Flygtninge om. Men i dag er det generelt. طبعا أنا هتكلم بشكل عام، ولكن هرجع مرة ثانية زي ما متخصصة القانون قالت إنه كل ملف لجوء بيكون يعني فردي جدا. نفس القصة في موضوع العودة الطوعية للوطن، ولكن أنا هتكلم بشكل عام النهارده. Man skal som syrer have haft opholdstilladelse i Danmark i minimum 1 år, før man kan få økonomisk hjælp til at vende tilbage til Syrien. طبعا الشرط ممكن إن أنا أكون عندي إقامة هنا في البلد أقل حاجة لمدة سنة عشان أفكر إن أنا آخد دعم للعودة الطوعية للوطن. Og det gælder både for familiesammenførte og for flygtninge. أنا يا إما مقيمة هنا كلاجئة أو مثلا جاية لم شمل. For at man kan få den økonomiske støtte, så skal man have til hensigt at vende permanent tilbage til Syrien. فده بيعتبر زي دعم مادي إن أنا أرجع بشكل دائم في سوريا. Og hvis nu man godt kunne tænke sig at lige undersøge mulighederne og se, hvordan situationen er i Syrien, så skal jeg nok lige fortælle, hvad gør man så med det. طبعا كمان بنضع بعين الاعتبار في الحالة أو لو فتحنا ملف بموضوع العودة الطوعية للوطن إيه الأجواء وإيه الأحوال مثلا في سوريا، وده اللي احنا هنتطرق ليه فيما بعد.
Men det er vigtigt at sige, at få økonomisk hjælp til at vende tilbage til sit hjemland er en stor beslutning, for man opgiver sin opholdstilladelse og de rettigheder, man har i Danmark, når man rejser ud af landet med økonomisk hjælp. قرار العودة الطوعية للوطن وأخذ دعم مادي هو قرار كبير شوية، لأن أنا في مقابل المادي هذا أنا بتنازل عن إقامتي هنا في الدنمارك. Det er sådan, at har man opholdstilladelse som flygtning, så har man 1 års fortrydelsesret på den her beslutning. طبعا أنا لما أكون بفكر في هذا الموضوع وأمشي قدما في هذا الإجراء فلازم إن أنا أكون لاجئة وواخدة الإقامة على هذا الأساس، وكمان بقالي مثلا أقل حاجة سنة في الإقامة. Det betyder, hvis man er vendt tilbage til Syrien, men situationen er usikker, ustabil, der sker et eller andet, der gør, at man ikke kan blive der, så har man mulighed for at vende tilbage til Danmark inden for 1 år. ده معنى الكلام ان انا لو قررت ان انا ارجع طواعية للبلد، ولكن البلد اجواءها غير مستقرة، ما زالت غير مستقرة، فليا سنة ان انا اقدر ارجع مرة تانية في قراري اللي هو العودة الطوعية للوطن. Hvis man er rejst sammen med nogle familiemedlemmer, som er familiesammenført til en, så gælder den fortrydelsesret også de familiemedlemmer. طبعا لو انا هرجع طواعية لبلدي الام فكمان اللي هم جايين كلم شمل هيرجعوا معايا، واللي يسرى عليا هيسرى عليه. For Syrien, der er det stadigvæk sådan, at der er økonomiske sanktioner over landet, så man kan ikke bankoverføre til bankkonti i Syrien. فطبعا الوضع في سوريا ما زال العقوبات الاقتصاديه خضع عليها، فما فيش اللي هو موضوع ان يعني ننقل او اللي هو ندخل المصاري في الكونتو تبعك. ان انا انقل من بنك لبنك في سوريا. تحويل. Og jeg nævner det fordi, at repatrieringshjælpen, den støtte man får, normalt er udbetalt i 2 omgange. فأنا ليه بقول هذا الموضوع؟ لأن العودة الطوعية لما بيجوا يعطوا الدعم بيدوه على مرتين. Den første del af støtten, den får man inden man forlader Danmark på sin danske bankkonto. فطبعا الدفعة الأولانية بتلقاها لما أنا خلاص بطلع من البلد، بتتحط في الحساب بتاعي. Når der så er gået 1 år, eller når ens fortrydelsesret den er udløbet, så får man den anden del af pengene udbetalt på en bankkonto i sit hjemland. يعني لو اتحط الدفعة الأولانية دي ليها تقريبا سنة، ولكن انت لو مشيت قدما في الإقامة خلاص قعدت في البلد في بلدك الأم ورجعت وخلاص، فالدفعة الثانية بتبقى بعد سنة. Men fordi der er sanktioner over Syrien, så kan man i princippet ikke modtage den anden del af pengene på en bankkonto i Syrien. فطبعا بسبب العقوبات الاقتصادية اللي موجودة في سوريا، فالدفعة الثانية ما بتتحولش لحساب في سوريا. Men som det ser ud i øjeblikket, og som situationen ændrer sig i Syrien, kan det jo godt være, at det ændrer sig, at sanktionerne de bliver løftet. فطبعا بسبب الأحداث المتغيرة في سوريا واللي بيحصل حتى الآن فممكن هذه العقوبات تتغير في سوريا. Det betyder bare, at nogle af dem, der er vendt tilbage til Syrien, sidder og venter på anden del af deres økonomiske hjælp. ده معناه ان في ناس يعني قاموا بهذا الموضوع وان هم رجعوا طوعية لبلدهم الام في سوريا ومنتظرين الدفعة الثانية من الدعم المادي. Og det er jo selvfølgelig et stort problem, at man ikke kan få alle sine penge udbetalt, og derfor er der blevet lavet en anden udbetalingsmodel til Syrien. Det er et stort problem, at man ikke kan få udbetalt anden del af den støtte, man skal have. في مشكلة في الدفعة الثانية من دفع الدعم المادي. Og derfor har man så lavet en løsning, hvor man kan få alle pengene udbetalt på én gang i Danmark, inden man rejser. فعملوا حل، قالوا طيب احنا انت دلوقتي خلاص قررت ان انت ترجع لسوريا، فانت تاخد
الدفعتين مع بعض وتاخدهم معاك وتروح بيهم سوريا. Forskellen på de her to udbetalingsmetoder, den er stor, og det fortæller jeg lige. فطبعا الفرق ما بين الطريقتين كبيرة، فأنا هشرح لك. Den første model med de to udbetalinger, der har man 1 års fortrydelsesret. فطبعا الطريقة الأولانية لما في دفعتين فبيكون في الفجوة ما بينهم تقريبا سنة ليا الحق لمدة سنة. Der er dog den risiko, at man ikke får anden del af pengene udbetalt, men man mister aldrig retten til pengene. Så når sanktionerne i dag bliver løftet, så får man pengene. فطبعا هو في مخاطرة ان انا ما اخدش الدفعة الثانية من الدفع، ولكن انا ما زال عندي الحق ان انا اخد الدفعة الثانية، ولكن الدفعة الثانية لسه ما جاتليش بسبب العقوبات اللي مفروضة على البلد. هي عم تقول انه بالخطوة الأولى معك سنة انه تحسن ترجع. لا، بتقول لك معك سنة انه بإمكانك تحسن ترجع بالدفعتين. لا، هي اوكي، سدوسية الدفع man får første del, men det er risiko, at man ikke får en anden del. Ja. Men du har et år, du kan tilbage. Nej. Nej. Jo, du har 1 års fortrydelsesret, men du kan ikke komme tilbage og hente pengene. Ja. Det kan man ikke. ما ينفعش انك ترجع تاخد الجزء الثاني من الدفعة، يعني الدفعة الثانية، يعني ما ترجعش بسبب ان انت تاخد الدفعة الثانية، ولكن ليك سنة ان انت تقدر ترجع في كلامك في موضوع الإقامة. Den anden udgave, det er, at man får udbetalt alle pengene, inden man forlader Danmark. الطريقة الثانية ان انت ممكن تاخد كل المبلغ قبل ما تغادر الدنمارك. Man får dem udbetalt i lufthavnen, når man skal rejse, og man får dem udbetalt kontant. وطبعا انت هتاخدهم في المطار قبل ما تسافر، وهتاخدهم نقدا. Til gengæld så frasiger man sig sin fortrydelsesret. Det vil sige, at man har ikke fortrydelsesret, hvis man vælger den model. ولكن انت لو اخترت الطريقة الثانية ان انت تاخد كل المبلغ، ما عندكش فرصة ان انت تقدر ترجع مرة ثانية في قرار. Og så skal man stadigvæk være opmærksom på, at man kommer til at rejse med rigtig mange kontanter, og det kan der godt være risici ved. وكمان في مشكلة تانية ان انت لما تيجي تسافر او تغادر البلد بمبلغ كبير، فدي كمان مخاطرة. Når man har fået pengene udleveret, så har man 100% selv ansvar. Det vil sige, at Danmark hjælper ikke, hvis man mister pengene undervejs. فطبعا لما حضرتك تاخد المبلغ كاملا مكملا، انت المسؤول بنسبة 100% عن المبلغ، والدنمارك ملهاش أي دخل فيما بعد لو فقدت مثلا هذه الأموال أو حصل أي شيء. الدنمارك ما تتدخل في هذا الأمر. Man må fuldstændig selv bestemme, om man vælger 2 udbetalinger af hjælpen, eller om man vælger at få alle pengene på en gang. طبعا لك كامل الحرية في الاختيار، هل الطريقة الأولانية ولا الطريقة الثانية، تاخدهم على مرتين ولا تاخدهم مبلغ واحد كامل مرة واحدة. Og lige om lidt, så fortæller jeg lige, hvad det er for nogle beløb, vi snakker om. فطبعا أنا بعد شوية هتكلم عن المبالغ بالظبط اللي ممكن الواحد ياخدها. Det jeg bare lige vil tilføje her, det er, hvis man står i en situation, hvor man får inddraget sin opholdstilladelse, eller den ikke bliver forlænget af myndighederne, så har man mulighed for at søge denne her hjælp alligevel. شوف، لو في حالة إن الإقامة بتاعتك أو السلطات قررت لا أنت مالك إقامة مرة تانية أو مش هتطول معانا كتير، وأنت معرض إن أنت ترجع خلاص للبلد، فممكن إن أنت تفكر في العودة الطوعية للوطن. Det vigtigste er bare, hvis man står i den situation, at man kontakter Dansk Flygtningehjælp så hurtigt som muligt, så vi kan hjælpe en videre, hvis det er det, man ønsker. لو الموقف وصل بيك لهذا الموقف ان خلاص اقامتك مش هتتجدد، فتسرع ان انت تتكلم مع منظمه المساعده الدنماركيه للاجئين بخصوص العوده الطوعيه. Udover at der er et krav om, at man skal have en opholdstilladelse i Danmark for at få den her hjælp, så er der også lige et par andre ting, jeg lige vil nævne. طبعا لو انت رحت للمنظمه، هذه المنظمه اللي محتاج مساعده، هذكر لك بعض النقاط لازم
يعني نضعها بعين الاعتبار. Man kan ikke få økonomisk hjælp til at vende tilbage til sit hjemland, hvis man er sigtet eller tiltalt eller dømt for noget kriminelt. طبعا ما ينفعش تاخد مساعدة نقدية لو هترجع بلدك لو انت محكوم عليك حكم او متهم بقضية او يعني بقى ليك صحيفة جنائية يعني. Det er også sådan, at den økonomiske støtte bliver givet til dem, der ikke selv har nogen penge. Men en gang til dem. Den økonomiske støtte bliver givet til dem, der ikke selv har penge. Dem, der får støtter, det ikke har penge, eller hvad? Nej. Hvis man selv har penge, kan man ikke få noget hjælp. Så det bliver kun givet til dem, der ikke selv har. Okay. Så اللي بياخدوا الدعم المادي لان هم ما بيكونوش معاهم اي قدرات ماديه ولكن لو انت معاك فلوس ما اظنش ان هم هيدوك دعم مادي. Der er måske nogle af jer, der har haft arbejde i flere år og er begyndt at spare op til pension. في ناس بتشتغل او اشتغلت لمدة طويلة او لسنوات طويلة وعملوا زي ادخار للتقاعد. Og det kan godt være noget, der påvirker muligheden for at få hjælp. Eller måske gør, at man får lidt mindre støtte, fordi man selv har nogle penge. لأن ده هيؤثر على المقدار النقدي اللي انت هتاخده في الآخر لو انت يعني كنت محوش للمعاش فعلى قد ما انت معاك فلوس للتقاعد ده هيؤثر في كمية المساعدة اللي انت هتاخدها لو انت قررت العودة للوطن. Så er der også rigtig mange, der spørger, hvad hvis man har gæld, kan man så godt få hjælp? في ناس كتير سألت لو في ناس عليها ديون هل الواحد يقدر ياخد مساعدة نقدية؟ Og jeg må bare sige, at ens gæld forsvinder ikke, selvom man forlader Danmark. طبعا لو انت غادرت الدنمارك الدين هيفضل موجود مش هيختفي. Så det er en rigtig god idé at få lavet en aftale om, at man tilbagebetaler sin gæld. فطبعا الأحسن قبل ما حضرتك تغادر البلد ان انت تتفق مع المكان اللي حضرتك مديون ليه كيف ان انت تدفع مبلغ معين كل فترة يعني. Men man kan godt få økonomisk hjælp, selvom man har noget gæld. طبعا حتى لو انت مديون ليك الحق ان انت تاخد المساعدة النقدية. Så skal jeg også sige, at man kan kun få hjælp til at vende tilbage til sit hjemland én gang i livet. الواحد بياخد الدعم المادي بس مرة واحدة لما بيرجع طوعية للبلد هي بس مرة واحدة المساعدة. Det betyder, hvis man er vendt tilbage til Syrien, og man så bruger sin fortrydelsesret, fordi situationen er ustabil, kommer tilbage til Danmark, så kan man ikke senere hen få hjælp igen. يعني معنى الكلام ان انت دلوقتي عملت طلبت المساعدة وهم ادوا لك الدعم وكل حاجة ورجعت مرة تانية للبلد ولكن رجعت في كلامك ورحت اقمت تاني في الدنمارك ما تفكرش تاني ان انت تعمل العودة الطبيعية مرة تانية. Der er nogle forskellige ting, som man får hjælp til. Man får betalt rejsen, man får hjælp til det, der hedder etablering. Hvis man skal have anskaffet sig et pas, så kan man få dækket de udgifter. Man kan også få hjælp til medicin, sygeforsikring og skolegang til børn. طبعا الدعم في انواع كتير في اللي هو رسوم السفر وكمان لو في تعويض والتعويض اللي هو ان انت لما هترجع طوعية للبلد الدعم مثلا لو في اولاد او الوثائق المتعلقة بسفرك يعني مثلا عايز تجدد جواز السفر محتاج جواز سفر تطلعه كل الكلام اللي ليه علاقة بالسفر كمان بيدفعوا لك. كمان لو انت عندك ادويه لو انت عندك مشاكل صحيه فبيضمنوا لك موضوع يعني يغطوا لك موضوع الادويه كمان وكمان اللي هو موضوع مصاريف المدارس. Men samlet set med alle de her former for hjælp, så er beløbene som følger her. طبعا هنا المبالغ الموجوده ده اجمالا لكل البنود اللي انا ذكرتها في اول سطر. For personer, som er over 18 år, så får man samlet set ca. 250.000 kroner. طبعا للاشخاص اللي اكثر من 18 سنه تقريبا المبلغ 280,000. 250.
أنا قلت 80. Så jeg bliver... For børn, som er mellem 5 og 16 år på det tidspunkt, man forlader Danmark, får man ca. 110.000 kroner. الأولاد اللي هم في عمر المدارس من 5 ل 16 سنة 110,000 تقريبا لكل واحد. 17 ضيق حق. 17. Børn, وناقصي 110,000. لا børn, som er under 5 år, de får ca. 82.000 kroner. الأطفال اللي أقل من 5 سنوات 82,000. Og nu siger jeg det bare, for nogle af jer har sikkert hørt det. Inger Støjberg har været ude at sige, at man får 300.000, men på et eller andet. Det er ikke rigtigt. Det er bare snak. واللي بتقولوا إنجا سترايكر السياسية اللي بتعزنا جدا بتقول مبالغ طائلة ف 300,000 والكلام ده عاري من الصحة. De her beløb, de bliver reguleret i loven en gang om året. طبعا هذه المبالغ بتندرج تحت القانون وده بتكون مرة واحدة في السنة. Hvis man gerne vil vide præcis, hvad det er, vi snakker om i forhold til hjælpen, så kig på vores hjemmeside eller ring til os og spørg. Der kan I få den rigtige information. فطبعا لو أي حد محتاج أي معلومة بخصوص العودة الطوعية للوطن تشوفوا الصفحة الرئيسية تبعنا أو تتواصلوا معنا علشان نعطيكم المعلومات الصحيحة. Hvis man er interesseret i rådgivning om ens muligheder for at vende tilbage til Syrien, eller man gerne lige vil snakke om sine overvejelser, så kan man selvfølgelig kontakte os i Dansk Flygtningehjælp. طبعا لو أي حد فيكم مهتم أو محتاج استشارة في موضوع العودة الطوعية للوطن ممكن تتواصلوا معنا على يعني من الصفحة بتاعتنا أو محتاج استشارة يعمل موعد معنا. ما حكيت عن التقاعد. عن المتقاعدين. Nej, det er rigtigt. Du har ikke snakket. Nej, det har jeg ikke. Jeg vil gerne nævne det. Det er sådan, ja, personer, som er over 55 år, eller førtidspensionister, har mulighed for at få et beløb hver måned, ligesom pension. شوف الناس اللي عندهم تقاعد أو أكثر من 55 سنة بيبقى ليهم شهريا زي مبلغ تقاعد هيكون ليهم الحق في هذا المبلغ حتى لو سابوا البلد. بالإضافة دي فلوسها plus de 250. Men jeg vil gerne lige... أكمل وبعد كده الأسئلة. Grunden til, at jeg ikke har nævnt det, er fordi, at den her pension bliver kun udbetalt til en bankkonto i ens hjemland, og man kan i øjeblikket ikke overføre pengene til en bankkonto i Syrien. أنا ليه أذكر موضوع التقاعد؟ لأن التقاعد بيدفع عن طريق حساب في البنك ويحصل تحويل للحساب البلد اللي أنت موجود فيها. ولكن مشكلة سوريا حتى الآن المشاكل الاقتصادية فما ينفعش حتى الآن إن هم يعملوا هذا الإجراء بسبب العقوبات. Man kan ikke få overført penge til en bankkonto i Danmark, eller i Tyrkiet, eller Jordan, eller det kan man ikke. Det skal være til en bankkonto i ens hjemland. فما ينفعش حتى يكون حسابك في تركيا في حتة تانية من الدنمارك لحتة تانية غير بلدك اللي انت قاعد فيها. Man mister ikke retten til pengene, så når sanktionerne bliver løftet, og hvis man har været 55 år på det tidspunkt, man forlod Danmark, så får man pengene, og man får dem med tilbagevirkende kraft. عموما حقك لن يسقط بس مع الظروف لو اتحسنت واتشالت العقوبات من البلد فانت ممكن تاخده بأثر رائع. Men det her, det gælder kun folk, der er udrejst og har fået udbetalt pengene i 2 omgange. ولكن ده بينطبق على الناس اللي أخذت الفلوس على مرتين. Hvis man vælger den model, hvor man får alle pengene udbetalt på én gang, så frasiger man sig også retten til det månedlige beløb. ولكن الطريقة الثانية لو حد اختار الطريقة الثانية إن أنا آخد المبلغ كاملا مكملا قبل ما أسافر البلد يبقى كده خلاص الدنمارك شالت إيديها من الموضوع. يعني ما شيء بعد يعني هو
هو المبلغ اللي انت تاخده كامل مكمل وبالسلامه. وإذا أخذ نصف المبلغ Hvis jeg får halvdelen ligesom den første metode, kan jeg godt få. Så har du ret til at få det månedlige beløb. ان انت تاخد يعني مبلغ شهري. Men indtil sanktionerne er løftet, kan du ikke i princippet få pengene ud. ولكن هي المشكلة ان انت سحبك للفلوس. Men jeg vil gerne lige vende tilbage til spørgsmålet til sidst, så vi هرجع مرة تانية للأسئلة. لو سمحت الأسئلة بعد ما يخلصوا لو سمحت. Så skal jeg bare lige sige, efter man har været til rådgivning hos os i Dansk Flygtningehjælp, hvis man ønsker at gå videre med sin sag og vende tilbage til sit hjemland. طبعا بعد الاستشارات لو انا مثلا اريد اسمع المزيد عن موضوع العوده الطوعيه للوطن ورحت لمنظمه المساعده الدنماركيه للاجئين وعجبني الموضوع وعايز امشي قدما هعمل ايه؟ Så sender vi sagen over til ens kommune. فطبعا اللي هيحصل ان احنا هنبعت الملف تبعك، هنفتح ملف ليك معانا وهنبعته للبلديه اللي حضرتك تابع ليها. Og det er kommunen, som behandler sagen, bevilger pengene og er med til at udbetale pengene. فطبعا البلديه ستقوم بالاجراءات اللي هو تبع ان هم هيمنحوا لك المبلغ ودفع المبلغ. Hvis man vælger at få alle pengene udbetalt på én gang ude i lufthavnen, så er det Hjemrejsestyrelsen, som skal færdigbehandle ens sag. لو في حالة الطريقة الثانية ان انت هتاخد المبلغ كامل مكمل يبقى مش البلدية اللي هتمسك القضية او ملفك ولكن هيئة العودة الى الوطن هي اللي هتمسك هذا الموضوع ان هم في الاخر يعطوك المبلغ نقدا في المطار. Så er jeg nødt til også at fortælle jer, at i øjeblikket har vi lang ventetid på rådgivning inde hos os, fordi der er så mange, der er interesseret i at høre deres muligheder. طبعا احنا عندنا قائمة طويلة من قائمة الانتظار، في ناس كتير تريد ان هم يسمعوا عن الاستشارات تبعتنا في خصوص هذا الامر العودة الطوعية للوطن. I kommer til at lige se vores kontaktoplysninger, men hvis man indsender et skema til os, så skal man regne med, at der går omkring 6 uger, før vi kan ringe tilbage til jer. طبعا لو في حد هيملأ استمارة اللي هي تبع طبعا العودة الطوعية هيتحط في يعني تقريبا من بعد 6 أسابيع ممكن ان احنا نتواصل معاه عشان نعمل موعد ونشوف الموضوع يمشي قدما. Så skal man også være klar over, at hele denne her proces, den tager i hvert fald 3-4 måneder, før man er klar til at rejse. طبعا الموضوع كله بياخد 3-4 شهور الى ان الموضوع يخلص خالص وحضرتك تسافر. Når man skal vende tilbage til Syrien, til sit hjemland, så skal man rejse på et syrisk pas. طبعا لما الواحد بيرجع طوعية لبلد الأم سوريا لازم يرجع بجواز السفر السوري. Og det skal man have udstedt af de syriske myndigheder. Det skal man have udstedt af de syriske myndigheder. وده كمان يعود للسلطات اللي في سوريا. السفارة السورية. من السفارة تبع السلطة السورية. Til sidst så har vi snakket lidt om muligheden for at tage til Syrien for at se, hvordan situationen den er i øjeblikket. طبعا بخصوص العودة لسوريا فلازم نكون مطلعين على الأجواء الراهنة لسوريا دلوقتي كيف الأحوال. Og i Dansk Flygtningehjælp anbefaler vi altid folk at undersøge, hvordan situationen er i deres hjemland, inden de beslutter sig for at vende permanent tilbage. طبعا المنظمة المساعدة الدنماركية للاجئين يعني بتكون ملمة أو بتتابع عن كثب موضوع الأوضاع في سوريا علشان تقدر تساعد اللي هم الناس اللي هم حابين لو عايزين يرجعوا. Og vi er godt klar over, at der er rigtig mange syrere, der gerne vil tilbage, besøge familiemedlemmer, måske lede efter familiemedlemmer, eller se, hvordan situationen den er i øjeblikket. طبعا في الكثير من الناس تحب ان هم يرجعوا يشوفوا اهاليهم او ان هم يشوفوا ايه الاجواء او الوضع وصل لاي وضع او ايه الاوضاع بالظبط.
Men som Anne også fortalte, så er der nogle rimelig strenge regler for, hvornår man kan rejse til Syrien. فطبعا زي ما انا قالت في قواعد مهمه امتى ان انت تقدر تسافر لسوريا. Og man skal være opmærksom på, at man ikke bare må rejse, for man kan risikere, at det kan påvirke ens opholdstilladelse her i Danmark. فزي ما هي قالت ان في مخاطر لو انت رجعت او سافرت سوريا هتغامر شويه بالاقامه تبعك، هيكون في مخاطره شويه. Derfor er det også en god idé at tale med os om, at man godt kunne tænke sig at tage til Syrien og undersøge situationen, inden man bare rejser. فطبعا احنا ممكن نساعد في موضوع ايه الاحوال اللي موجوده في سوريا دلوقتي لو انت حابب ان انت ترجع او مش ترجع، يعني ان انت تروح تسافر تزور سوريا، فلازم نكون ملمين شويه ايه الاجواء هناك. Der er en mulighed for, at man tager på besøg. Man tager på det, der hedder en afklaringsrejse. فطبعا اللي هي موضوع الزياره اللي اسمها الزياره الاستطلاعيه. Og det kan vi godt hjælpe med, at man får mulighed for. فطبعا ممكن ده فرصه من الفرص ان هو يعني للاطلاع. Det er vigtigt, at Udlændingestyrelsen bliver orienteret om, at man tager til Syrien, fordi man skal på en afklaringsrejse. فهيئة دايرة الهجرة والأجانب لازم تكون عندها علم بهذا الموضوع، إن أنا هسافر علشان الاستطلاع، أشوف إيه الموضوع، إيه الموقف حتى الآن في سوريا. Man skal også være opmærksom på, at hvis man har et fremmedpas eller et konventionspas, så er der typisk en rejsebegrænsning i passet, hvor der står, at man må ikke rejse til Syrien. طبعا الواحد اللي هو عنده الوثيقة السفر أو الجواز السفر اللي هو بيكون محدد شوية، اللي هو الرمادي أو الأزرق أو اللي هو تبع اللاجئين. Så Dansk Flygtningehjælp kan hjælpe med at anbefale og orientere Udlændingestyrelsen om, at man rejser til Syrien, fordi man skal undersøge den nuværende situation. طبعا منظمة المساعدة الدنماركية للاجئين ممكن هي تعلم دايرة الهجرة وتتكلم عن موقف الشخص ان هو عايز يرجع يشوف مثلا الاجواء وايضاح الموقف هو علشان يعني تعلم بهذا الموضوع وياخدوا زي تصريح بهذا الامر. Og vi har tidligere fået lovning fra Udlændingestyrelsen på, at det påvirker ikke ens opholdstilladelse, hvis man rejser, fordi man skal på afklaringsrejse. فطبعا في الحالة دي موضوع ان انا اسافر لغرض الاستطلاع كيف الاحوال هناك ودايرة الهجرة تكون عندها علم، في الحالة دي انا موقفي في الاقامة محدش هيجي جنبي او مش لا اخاطر بهذه الاقامة، لان دايرة الهجرة عندها علم بهذا الامر واعطت تصريح للي عايز يروح يشوف الاوضاع شكلها ازاي. Det var egentlig det, jeg havde med i mit oplæg. I forhold til spørgsmål, så tager vi lige om et øjeblik. Lige om et øjeblik. Jeg vil bare lige fortælle om, vi har jo flere gange begge to sagt, at I kan få rådgivning hos os.